Nu ser Danmark som et surbundsbed, ikke? Så lige pludselig, så begynder der at komme andre sataner op. Der er vi nogen, der er nødt til at luge det lort der. Anders Koldings job består normalt i at vogte ved den dansk-tyske grænse. Men i dag har han taget fri for at fejre en helt speciel dag. Det, der skal ske i aften jo, det er, at jeg holder min 40-års fødselsdag jo. Let me entertain you. Robbie Williams, de kommer og spiller. Jeg får sgu næsten tårer i øjnene af at tænke, at de skal stå lige derinde i min have der. Så bliver det ikke meget større. Så. Men der skal mere til en Robbie Williams jam. For at festen bliver det, Anders Kolding drømmer om, skal han og konen Dorte syd for grænsen og købe drikkevarer. Du hopper lige ind, og så sætter du lige katastrofeblinket til en gang, så vi kan tjekke, om afviseren lige i orden. Altså, hvad fanden i finhul er det der, Dorte? Men efter en grundig gennemgang af bilen, finder Anders ud af, at Dorte har sjusket ved forrige egenkontrol af køretøjet. Det fungerer jo ikke. Højre blinklys er ude af drift. Ja, var det mig, der kørte i bilen sidst? Nej, det var... For helvede, jeg kan ikke have det. Så er vi bagefter tidsplanen allerede. Det der kunne have været en hyggelig tur, ikke? Det har du fået sendt durch ned i lokummet. Vi kan ikke køre den bil her, den er ikke lovpligtig ude på vejen. Dorte må nu ned på sit arbejde for at låne en lovpligtig bil til indkøbsturen. Du skynder dig lidt. Som jeg plejer at sige, kvinder de skal have pik, tæsk og kartofler. Og hvis de ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt, så må de sgu undvære kartoflerne. Ikke også, Robbie? Ja. Først skal vi til Tyskland, hvor Anders og Dorte endelig er kommet frem, så de kan få handlet til festen. Står der parkeringsplads nogen steder her? Nej, det gør der ikke. Til siden, du. Nu kommer jeg jo lidt skidt for land derhjemme af på grund af den skide bil der, ikke? Og det er jo ikke fordi, jeg kan lide at være uvenner med Dorte. Dorte! Kom nu her, hvad fanden venter du på? Det er bare irriterende, når man har planlagt, hvordan dagen den skal forløbe. Undskyld, Dorte, hvor meget shampoo skal du have? Og skynd dig lidt. Jeg tror bare, du skal tage den til kedelig hår. Anders finder hurtigt frem til noget af det vigtigste for en god fest. De blå colaer. Det er jo blå cola, det hele drejer sig om. Det er jo 5,6%. Hvorimod sådan noget almindeligt noget der, det er 4,6. Det vil sige, at man har lige 0,8% mere at give af i hver. Det kan du så gange med 24, så er det faktisk ligesom, du smider en flaske hedvin oven i hatten. Det kan man kun blive i godt humør af. Nå, så skal vi jo lige se, om vi kan finde noget gødning også. Anders skal også have noget gødning til hans rhododendronbuske. Men en ubehagelig overraskelse venter ham. Vi har fundet ud af, at der er en krakmult, der har taget sidste gødning. Så er vi jo godt klar over, at når der er sådan en krakmult, der tager så meget gødning, så er det fordi, han er ved at lave en bombe. Så nu bliver jeg nødt til at følge efter ham. Planlægningen af Anders Koldings 40-års fødselsdag må nu sættes på standby for nationens sikkerhed. Men knap så godt går det i Tyskland. Jeg har lige en vogn, der skal holdes ind her. Det viser sig, at den mistænkte kører i dansk bil, og Anders er derfor i færd med at ringe til en kollega ved grænsen, som kan stoppe indvandreren. Jeg konkluderer rimelig hurtigt, jeg er nødt til at lave en eftersætning. Altså jeg kan se på den måde, han kører på, at den er helt gal. Han kører fuldstændig efter loven. Det er der ikke nogen, der gør. Så ved man, at den er helt gal. Tilbage i Danmark står Anders' danske kollega klar til at afhjælpe den farlige situation. Det er jo sådan en situation der, man ville ønske, man har haft Robbie med, ikke? Og slippe hende løs for snoren der, og så bare lade han gnave sådan en pizza der. Du bliver her, Dorte. Det er bare, hvis han trækker en pistol. Men der var man så desværre blevet udstyret med Dorte i stedet for. Hun kan jo kraftedeme hverken gøre fra eller til. Jo, tager du over. Ja. Ud med dig, du. Hvad var det der? Hvad er det der? Forklar det der. Giv mig lige 5 minutter, Niels. Hvad sker der? Jeg har sagt der. Det tager som regel Jack Bauer 24 timer at redde hele verden, og der vil jeg da sige, at det nok har taget mig omkring en time. Det er da meget sjovt tanke, man godt lige... Altså, Jack Bauer, AK, same. Jeg vil gerne have, at du forklarer mig lige nu her. Hvad skal du bruge al den gødning til? Skal du gøde plante, eller hvad? Nej, det skal du vist ikke. Hvad skal du bruge det til? I Sønderjylland er Anders Kolding i gang med en grundig afhøring af den formodede bombemand. Jeg har selv rhododendron. Har du rhododendroner der? Nå, men jeg skal lige høre, hvor mange gange vander du den så dagligt? 2 gange. Bum, der lavede du en fejl der, kammerat. Man vander den 1 gang dagligt. Anders Kolding får desværre ikke lov til at gøre sin afhøring færdig, da han bliver afbrudt fra uventet side. Det er mig, der stiller spørgsmål. Goddag, det er for skat. Dag. Bilen ser lidt tung ud, så ja, det er jeg lidt interesseret. Det kan jeg godt forstå, men vi er en del af samme firma. Okay, så du har ikke noget imod, at jeg lige kigger en gang? Du kigger bare løs. Der skulle ikke være noget at komme efter der. Det er jo en firmabil, du kører i, og den er på gule plade. Ja. Det må man ikke bruge til privatkørsel. Det er klart ulovligt. Er det din bil? Der må jeg melde hus forbi der. Det er hende, der bestemmer, der har med det at gøre. Det er Dorte Kolding.
Ja, så. Må du lige tage med. Det viser sig så ham krakkemutten der. Der er ikke nok på ham til, vi kan anholde ham. Men jeg får så lige hævet gødning med ind til tekniske beviser. Og skat der, de har så taget fat i kravtøjet på Dorte jo. Så jeg skal da lige lov for, at hun har fået spinat på stiletterne der. Det er helt sikkert. Så der har hun der et forklaringsproblem der. Men det må hun jo selv lægge råd med. Nu har jeg inviteret Niels med til fest der. Så alt i alt en god dag, synes jeg. Til trods for det uventede besøg ser det ud som om Anders' fest nok skal blive et brag. Og hvis hun er utilfreds der, så må hun skåne med kartoflerne. Hos Anders Kolding er hans 40-års fødselsdag endelig gået i gang. Og der bliver ikke sparet på noget. I går bare op og tager, men husk at sætte streger. Men fyr den af, giv en stor hånd til Robbie Williams Jam. Alright! Det har været en af de bedste dage i mit liv overhovedet. Man can kick it. Yes, you can! Jeg tænker, at det her det skal overgå mig. Og så spørger det jo lige frem, om jeg vil op og synge med der. Og kommer du op og synger med der? Ja, det er fantastisk. Ej, når Dorte, hun hører det her, hun bliver så... jeg ved, hun vil glæde sig på min vej. Det har været en af de bedste dage i mit liv overhovedet. Tænker jeg, at det skulle ske for mig, det her. Lille bitte Anders Kolding der, og så står jeg bare her med Robbie Williams Jam i haven. Ja, heldigvis nåede Dorte ikke at ødelægge festen for Anders.